Goddag igen alle sammen. Så tager vi lige en trailer til. Og det er simpelthen en mega fed en. Det er ikke Ringenes Herre. Det er nemlig The Hobbit, og det er etteren. Og jeg har altid synes, at de var virkelig, virkelig fede. Men jeg synes, vi skal snakke om dem, når det er, vi har set traileren. Så jeg ved ikke, om nogen gerne kender dem, men hvis I ikke gør, så kommer jeg til det nu. Men se med her. Ask me once if I had told you everything there was to know about my adventures. Well, I can honestly say I have told you the truth. I may not have told you all of it. Bilbo Baggins, I'm looking for someone to share in an adventure. I can't just go running off into the blue. I am a Baggins. Wait! Of Baggins. Bilbo, allow me to introduce Phoebe, Phoebe, or Noin. Darling, darling, the Thorin, the leader of our company, Thorin Oakenshield. Far over the misty mountains cold, to dungeons deep and caverns old. Svær, yes. Oh, Frodo, this is where Frodo from. Så er det bare ude at rejse. Jamen, det er super fedt lavet. Super fedt. You have a tale or two to tell when you come back. Can you promise that I will come back? No. And if you do, you will not be the same. Ej, det der er så fedt, mand. Is Bilbo Baggins? Og der har vi jo Smeagol. Og det er så fed en trailer. Der er bare det, der skal være i Hobbiten. Altså, vi har baggrundsmusik, vi har fede effekter, vi har fede steder. Vi har Rivendell, som er elvernes sted. Og vi har trolde med. Dog ikke huletrolde, men almindelige skovtrolde. Og de er også nogle store sataner. Men det er simpelthen så fedt, fordi at man ser, hvad kan man sige, Bilbo som ung, og det er der han, hvor han fortæller om hans eventyr til Frodo i Ringens Herre. Men det er fedt, fordi du får at se en anden historie fra den gang, og det synes jeg er meget meget spændende, fordi der er nogle ting, hvor man tænker, okay, det missede man, men ser man dem her, så får du faktisk noget mere at vide, og det synes jeg er vildt fedt. Og der er både humor, og der er magi, der er alt. Der er bare et voldsomt stort eventyr, vi kommer ind i den her. Og der er to eller tre film mere af Hobbiten. Og det kan være, at de kommer på et tidspunkt, men man ved jo aldrig. Men man ser jo det svær, han løfter op. Det er jo det svær, som Frodo han får senere hen. Og det synes jeg er mega fedt, for du ser jo faktisk våben fra den gang og sådan noget, ikke? Og man ser, hvordan at dværgene ligesom skal... Altså, de har jo et sted, de skal hen. Nu vil jeg ikke sige for meget, men de har jo et sted, de skal hen, jo. Og det er jo det, jeg eventuelt ud på. Men mega fedt. Det er fedt lavet, og fede characters, og Gandalf er jo også med, som vi også ser. Og han skal jo bare med, jo. Det ved vi alle sammen. Han er jo bare troldmand over alle troldmænd, ikke? Men det synes jeg er fedt. Men alt i alt... Super fed trailer, og det håber jeg simpelthen også, I synes. Og så synes jeg, at vi skal sige tak for den her gang her lige nu. Og så ses vi igen til endnu en mega fed trailer igen. Men ha' det godt så længe. Vi ses.